Hej, har du lyst til at præsentere dig selv? Yes. Jeg hedder Irene, og jeg er den ene halvdel af Restful Blankets. Og lige nu så sidder du og hygger dig lidt. Hvad er det, du har på? Det er jo vores dejlige kernerum, tygtedyne. Og den her, den er på 9 kilo, og det føles meget dejligt. Jeg troede jo ikke, at jeg skulle bruge sådan noget jo, fordi at jeg har jo ikke nogen problemer med at sove eller noget andet. Hvorfor er det så, du har været med til at udvikle det her, hvis du ikke tænkte, du selv skulle bruge det? Det er jo fordi, jeg kender rigtig mange, og jeg har en søn, som er ADHD, som har problemer med at sove, og jeg har rigtig mange i min omgangskreds. Så derfor tænkte jeg, at det er, og jeg ved, at det er en god idé. Det her føles godt. Men hvad er det så, der er sket her på det sidste? Jamen, der er jo sket det, at jeg siger ikke, at jeg er blevet gammel på nogen måde, men når man når en bestemt alder, især som kvinde, så kan man godt have svært ved at sove, både fordi man har det varmt om natten, men også fordi man skal på tisse hele tiden, eller man bare har svært ved at finde ro. Og så synes jeg pludselig, at jamen, det kunne jo være, at jeg skulle prøve sådan en dyne. Og det har faktisk gjort, at jeg ikke skal op og tisse om natten. Og jeg har det ikke for varmt. Det er lidt sjovt, fordi det er jo lidt det, vi siger til vores kunder, men nu sidder du og siger, at du er jo ikke sådan en, som i virkeligheden vil have brug for sådan noget. Så du er helt uden for vores målgruppe? Ja, det er jeg faktisk. Men det virker. Jeg sover meget bedre. Så det du rent faktisk siger, det er, at der sidder faktisk nogen derude, som har søvnproblemer og hedeture og nattetisseri og sådan noget, og uro i benene, som ikke har ADHD eller stress eller søvnløshed. Det er faktisk det, jeg siger, ja. Som faktisk vil have gavn af det. Ja. Altså, men indimellem så siger vi jo også lidt, at der burde ligge en dyne i alle hjem, fordi alle har brug for det på et tidspunkt. Er I flere derhjemme, som er begyndt at bruge en dyne? Ja, min mand, som jo, han kan jo lægge sig ned på hovedpuden og sige snork i løbet af 3 sekunder. Men i og med, at han udøver rigtig meget sport, så får han uro i benene, og han har fundet ud af, at nu det hjælper på det, så han sover også med en dyne hver nat. Og han har faktisk heller ikke stress eller angst eller ADHD eller PTSD eller noget som helst. I den stil. Han er simpelthen bare en sportstosse. Yes. Okay. Og han er også begyndt at sige det til hans sportskammerater, at de burde prøve det der. Især fordi der er mange af dem, der har uroen i benene eller smerter forskellige steder, som gør, at de har svært ved at falde til ro. Det er lidt sjovt. Men jeg synes bare, at det kunne være hyggeligt at fortælle verden om dem, som overhovedet ikke er i målgruppen, men som alligevel har været med til at udvikle kernerum. Så tak for det, Irene. Selv tak.